fedeste ved at være herude, det er, at man kan lære nogle nye at kende, og man kan få nye venner. Vi har spillet kamp, og vi skulle lave nogle papirer i samarbejde, og så legede vi. Jeg kaster i de der stations der. Altså, nogle stations, så lader vi lay-up, og så er der nogle, hvor vi afleverer, og skyder vi også nogle gange formskud og sådan noget. Ja, man bliver bedre til at spille basket, og man får bare et bedre sammenhold. Og jeg kan godt tage de to bolle, men jeg lærer at kunne have lidt med kontrol over det.